Der var en, der var to, der var tre, der troede, de skulle være præsident i USA, indtil de blev indhentet af fortiden. Først så var det Texas-guvernøren Rick Perry, der var det republikanske partis yndling, indtil han gik i sort under en direkte tv-debat og døde politisk. Så var det pizzakongen Herman Cain, der var vælgernes favorit, indtil han blev indhentet af sager om sexchikane og utroskab. I den seneste måned er det Newt Gingrich, der er stormet frem, men nu er også hans opbakning kollapset, og i dag ligger han side om side med den kandidat, som hele vejen igennem har haft den mest stabile, men også temmelig lunkne opbakning, nemlig Mitt Romney. Her er manden, som senest har fået smæk i de amerikanske meningsmålinger og hos de amerikanske vælgere. Afbrydelsen her i aftes fra en politisk aktivist ved et kampagnemøde i delstaten Iowa er nu ikke Newt Gingrichs største problem. Med mindre end 2 uger til det første primærvalg, der finder sted i Iowa den 3. januar, er Newt Gingrich under angreb fra sine egne partifæller i en storstilet tv-kampagne. Know what makes Barack Obama happy? Newt Gingrich's baggage. Newt has more baggage than the airlines. TV-kampagnen er delvist betalt af støtter af Newt Gingrichs værste konkurrent lige nu, Mitt Romney her. As Speaker, Gingrich even supported taxpayer funding of some abortions. Gingrich bad i går Mitt Romney om at stoppe tv-kampagnen, der den seneste tid har kostet Gingrich dyrt i meningsmålingerne. I Iowa støttes Gingrich eksempelvis nu kun af omkring 14% af vælgerne, mod 27% for blot 2 uger siden. Selvom intet er afgjort endnu, så er Newt Gingrich ikke den første republikanske præsidentaspirant, der er røget ud i problemer. The third agency of government, I would do away with the education, Først kvejede Rick Perry sig, da han ikke kunne huske sit eget valgprogram. Commerce, and let's see, I can't. The third one I can't, sorry. Oops. Så blev pizzakongen Herman Cain fældet af en række sexskandaler. I am suspending my presidential campaign because of the continued distraction. The House, Newt Gingrich. Nu er det så Newt Gingrichs popularitet, der er dalet på grund af tv-kampagner og mediernes fokus på hans tidligere ægteskabelige sidespring, som ikke falder i god jord hos de konservative republikanere. Newt Gingrich, too much baggage. Ja, Steffen Gram, republikanerne, de skal jo finde en kandidat, der kan udfordre præsident Obama, hvis popularitet jo mildt sagt er falmet. Hvorfor er det så svært at finde en samlende figur uden lig i lasten? Fordi at kandidaterne repræsenterer et splittet parti med Tea Party-bevægelsen på den ene side og Moderate på den anden. Og for det andet så fordi, at en række af de skarpeste republikanske politikere simpelthen for lang tid siden har sagt, det her, det vinder Obama igen, så derfor holder vi os ude, vi venter til næste gang. Lad os lige se på de 2 mænd, som lige nu ligger side om side i meningsmålingerne. Først Newt Gingrich, hvis opbakning pludselig voksede, og så lige nu er punkteret. Kan han blive USA's næste præsident, tror du? Altså, jeg tør godt sige, at det er usandsynligt. Han er en skarp politiker, en begavet politiker. Han var Bill Clintons hovedmodstander tilbage i 90'erne. Han er også uberegnelig. Hans humør, hans stemninger skifter. Det seneste forslag, han er kommet med, er for eksempel, at amerikanske dommere skal kunne trækkes for kongressen og stå politisk til regnskab for deres kendelser. Det er ligesom ikke det, den amerikanske forfatning handler om. Han siger også for eksempel, at sharia-lov er en dødelig trussel mod USA. Han er svær at forholde på for vælgerne. Og så er der den anden, Mitt Romney, som er den her hovedrige forretningsmand, tidligere guvernør og også mormon. Hvad skal der til for, at han kan blive præsident og slå Obama? Jeg tror ikke, han kan blive præsident som sådan, men han kan i hvert fald blive præsidentkandidat, så må vi se, om han slår Obama. Altså, der er det ved Romney, han har erfaringen. Han er en succesrig erhvervsmand. Han var en effektiv administrator af Massachusetts. Han ledede de olympiske lege her i USA. Og det tæller på plussiden, men samtidig så er han er plastik. Han har svært ved at kommunikere med folk. Folk har svært ved at finde ud af, hvad er det egentlig, han står for. Og det er selvfølgelig et problem, hvis man gerne vil vælges. Og så samtidig er der altså det, han er moderat,
selvom han forsøger at agere konservativ, og de konservative stoler simpelthen ikke på ham. Og derfor er feltet så splittet, og derfor ligger Romney stabilt i meningsmålingerne, men han stiger ikke. Det er de andre, der kører op og ned. Ja, rapport fra Valgfronten i USA.